Vi har lavet en lille samling af steder i Kerteminde, som dømmes at være aktiv trussel for oversvømmelse. Det første punkt, vi besøger, er Fjord Bælt. Et sted, som mange holder af og sammenknytter med deres barndom. Her vil stedet, vi står, være forslugt af vand, så let som ingenting, siden vi står mindre end 2 meter over vandet. Næste punkt er marinaen. Den er i størst risiko for oversvømmelse. Vi bruger en masse penge på at bygge nye huse og flere bådpladser, men vi vil ikke bruge penge på at sikre, at de ting vil holde. Hele marinaen står i risiko for at forsvinde under vandet i den nærme fremtid, hvis der ikke bygges en sluse eller kystsikring. Der er en mur af sten, som stopper bølger, men den er ikke høj nok. Tredje punkt er på Nordstranden. Vi er meget stolte over vores strand, som tiltrækker mange turister. Men sandheden er, at kysten går højere og højere op. Og de huse, der ligger omkring den, står i farezonen for oversvømning. Der bliver oftere og oftere trussel for vandstigning ved de nærliggende huse.